Spis ild. Spis ild. Dild. Spis dild. Ild. Dild! Sig nu dild! Det er jo reklame for dild! Ild. Det! Se, hvad du har i hånden! For helvede, jeg brænder mig på ilden! Nej, du brænder dig for på dilden, for helvede! Det er jo dilden, der er varm! Det er jo varm dild! Gå væk! Pis! Gå væk! Dild! Det er varm dild!